Jeg vil kun opfordre dig til, at du hurtigst muligt får fat i den film, der hedder Sandheden om klimaet. Det er en film, som fortæller dig om, hvordan at jorden ganske langsomt vil visne hen. Hvordan at det vil blive mange gange værre i dag med klimaændringerne, som det allerede er. Du har sikkert hørt om, at der er søer, som er udtørret, at der er sne og is, der er smeltet, og at der har nogle forfærdelige konsekvenser mange steder i verden. Ikke? Millioner vil dø af sult på grund af klimaændringerne. Men du kan overleve, hvis du ønsker det. Jeg vil anbefale dig at købe filmen Sandheden om klimaet. Den koster kun 65 kroner, og den er at købe hos alle de normale forhandlere af videoer. Du kan desværre ikke købe den direkte privat her hos os, men fordi vi har en aftale med forhandlerne om, at vi sælger den kun igen forhandlere. Men hvis ikke forhandleren han har den, så kan du henvende dig sige til dem, at han kan henvende sig på klima@email.dk. Der kan han bestille denne video, således at du kan købe den hos ham. Ellers så kan du prøve at gå til en anden forhandler, men de aller fleste forhandlere, de har den i deres butik.